Okay, børn. Har I jeres sangbøger? Vi skal synge sang nummer 120. Lyt, adlyd og bliv velsignet. Er I klar til at synge? Når vi har lyttet til Kristus, forstår vi, at vi personligt må følge hans vej. Gud giver sin gunst og velsignelse, når vi gør Jesu bud til en del af vort jeg. Lyt til Guds ord, for det kan adlyde det let eller svært. Gud vil velsigne os gavmildt, når vi adlyder det, vi har lært. Det liv, vi indretter os, kan beskytte, som huset bygget på klippefast grund. Hvis vi vil grundfæste os, må vi lytte, men også følge den tro, som er sund. Lyt til Guds ord, for det kan adlyde det let eller svært. Gud vil velsigne os gavmildt, når vi adlyder det, vi har Det træ, hvis rod er ved vandrige steder, vil give rigelig frugt år for år. Guds børn, der adlyder ham, høster glæder og bærer frugt, som for evigt består. Lyt til Guds ord, for det kan adlyde det let eller svært. Gud vil velsigne os gavmildt, når vi adlyder det, vi har lært. Adlyder det, vi har Det lød rigtig godt. Sofie og Lukas prøver at lære sangen udenad. Kan du også lære den udenad?